Han ikke vender herover, men det er jo sådan, den kan man være den anden vej. Sådan noget. Det er den vej, der virker. Jeg tror jo, ja, han slår helt til 3-4 stykker, han slår helt stykker. Ja, så sker den ud af, det er godt, at det er mennesker, sådan er det. Også derfor, fordi man nogle gange, hvis der anden slår, så får man ikke lige trykket. Altså, hvad skal man sige, det er helt menneskeligt. I det røde ringhjørne har vi Mikkel Jørgensen. Han er 16 år gammel og bokser i dag i hans 8. kamp. Lad os give ham en hånd. Mikkel Jørgensen, AK Heros.